Nu skal vi tale om noget, vi har talt om noget, I går til valg på, nemlig nulvækst, men I er også kommet lidt i vælten for noget politik, som I tilsyneladende har trukket tilbage kort tid før, at Søren Pape altså i går erklærede sin statsministerkandidatur. Og jeg skal lige forklare lidt omkring det her. Det handler blandt andet om jeres såkaldte 2034-plan, som I med Søren Pape i 2016 som relativt ny formand præsenterede. Anledningen var de konservatives 100-års jubilæum, og det var sådan et visionspapir, tror jeg det bliver kaldt, hvor I præsenterede den konservative drøm for året 2034. Vi skal lige se på nogle af elementerne, der var med i det her udspil. Ja, det var blandt andet en afskaffelse af selskabsskatten, en idé om flad skat på 33% for alle, uanset indkomst, altså ikke noget med at betale topskat mere for de rigeste, udfasning af den universelle folkepension, omlægning af SU fra stipendium til lån, og så skulle man ned på 500.000 ansatte i den offentlige sektor i 2034. I dag kan jeg lige få til, at der omkring 870.000 ansatte. Før vi lige taler om, hvad der er blevet af de her forslag, så skal jeg referere blandt andet Ekstrabladet, som jeg har skrevet, at I tilsyneladende har slettet alle spor og forbindelser til det her visionspapir, blandt andet på jeres egen hjemmeside. Der kan man godt gå ind sådan lige og se nogle overskrifter, der handler om det her 2034-papir. Det kan vi lige se her. Men hvis man så klikker på, at man læser mere om den konservative vision, så ser det sådan her ud. Siden findes ikke. Og der er det jo så kommet frem, at det er noget, I har fjernet. Hvorfor har I fjernet den her 2034-plan? Jeg har ikke lige styr på alle undersider inde på partiets hjemmeside, men vi har jo trukket den væk, fordi vi ønsker at fremlægge en ny økonomisk plan, og den kommer snart. Og der kan man se, hvordan vi har tænkt os at prioritere. Ikke på helt så lang sigt som frem til 2034, som jo så på det tidspunkt har været 18 år ude i fremtiden, da den blev lavet, men på sådan lidt mellemlang sigt, fordi nu har vi lavet de her finanslovsforslag hvert år, og nu ønsker vi også at fremlægge en politik for, hvad vi ønsker, hvis vi måtte få en regeringsmagt her ved det kommende valg. Og det kommer lige om lidt. Så hvad er det en afstandtagen til egen politik? Er det en tand for ideologisk til, hvad I vil gå i valgkamp på, eller er I bange for reaktioner? Jeg skal lige forstå det her med at på sin vis er det jo sådan et spændende historisk dokument, det her udgivet i anledning af jeres 100-års fødselsdag. Hvorfor gå ind og Nej, vi tager ikke afstand for noget af det. Altså, jeg synes, at alt det, der du havde på skærmen der, det synes jeg, der ville være lykkeligt, hvis man kunne gennemføre det. Men det bliver ikke noget, der kommer til at blive gennemført her lige inden for en overskuelig tidshorisont, fordi det er en ret stor omkalfatring af hele den økonomiske politik i Danmark. Tror ikke vælgerne kunne forstå det?